Hej og velkommen til vloggen i dag. I dag skal vi ting og sager. Goddag. Vil du have en tola? Tak, min ven. Så er vi lige over med min, eller vi er lige over med min mor for at hente min VHS-optager. Og så fandt jeg så ud af, at må ikke køre så hurtigt, men det kører, jeg siger. Så fandt jeg så ud af, at det batteriagtige ting, der skal bruges til den, den var ikke hjemme med mor. Så det ved jeg ikke rigtig, hvor er. Det er super jo. Så den prøver vi at se, om vi kan finde et sted i Odense. For helvede, mand, så skal jeg til at løbe op igen, fordi enten ligger den der fucking batteriting deroppe med mig selv, den ikke løber hjemme med mor, eller så ligger den hjemme med Mathias og dem. Så nu prøver jeg at løbe herop. Jeg troede seriøst ikke, jeg ville finde den. Jeg ledte over alt op i lejligheden. Og så det sidste sted, jeg kigger helt ned i bunden af et skab, der lå det kraftede med. Super. Hvor er den der, så får den her ikke strøm på den måde. Ikke nok tid nu. Hvor er så over, vil du pille den? Fuck, du gjorde du det? Jeg slog bare på den. Jeg sidder og bøvlede med det i en time eller sted. Og du vil have, at jeg skulle pille det der fra hinanden. Hvor kig der ind. Jeg vil gerne lige sige... Oh my god. Men heldigvis at holde dig til god humør hele vejen. Ja, jeg er slet ikke blevet sur. Det du siger, det er, at den smager virkelig meget røv. Ja, så børn ikke bliver kvalt i den. Ja, den smager forfærdeligt. Så det er noget, de bevidst har gjort Nintendo, for børn ikke skulle kvalt i den. Yes. Hvad fuck? Børn æder det jo ikke, fordi de... Ej! Hvorfor fik du mig til det? Jeg skal nok få det der til at virke. Den skal bare lige varme op igen. Jeg synes ikke, noget af det, du laver, virker, Kasper. Jørgen, hold din kæft. Din se! Hvad snakker du om? Der er ikke noget af det, der virker. Prøv at se, hvad den gør nu. Så kig! Hvad er det? Jeg synes ikke, det er noget, der virker. Shut up, Jørgen. Må jeg ikke lige spørge, hvad er jeres planer? I vil filme det her TV med det her gamle udstyr, for at det skal se gavnligt og ødelagt ud? Ja, vi sparer præcis penge på special effects. En kamera. En kamera? Er det dogmefilm, vi laver? Vi er inspireret af Christopher Nolans nye Dunkirk og sådan noget, så vi laver altid en kamera, kan man sige. Ja. På den måde. Og så skal vi ikke have flere spørgsmål om det. Helvede! Altså, vi har jo optaget det, så vi skal bare have båndet ud nu. Og vi fik det til at virke, og så virkede det ikke, og så fik vi det til at virke, og så virker det ikke nu igen. Ja, vi fik optaget det, vi skulle med det, imens det virkede. Det er som om, at det, når det starter op, så vil det gerne køre fint. Men det er lige noget med at starte op, og jeg har en idé om nu, at det er fordi båndet skal være spolet helt tilbage, før den kan starte op. Og nu er vi ligesom filmet i 10 minutter eller sådan noget, og den vil kun lige spole lidt tilbage, når man slår den i strøm. Så man skal sidde og tage den ud af strøm, sætte den i strøm, og så bliver det indtil den spoler helt tilbage. Det er sindssygt dumt. Og nu tager jeg det med hjem, og så må jeg sidde med det senere, for jeg skal nå hjem, og klokken 7 nu. Så skal jeg hjem og spise, og vi skal... Hvad fanden skal vi mere? Jeg skal redigere. Jeg skal arbejde. Nu har jeg redigeret videoer til i dag. Klokken den er 12:15. Lige så set noget YouTube-video om Nordkorea. Totalt spændende. Nu er jeg oppe i bad, så jeg er lidt for meget energi nemlig. Så jeg har i bad. Det ved jeg ikke, om jeg får mere energi af. Det gør jeg nok. Men så har vi seng bagefter i hvert fald. Tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Husk at abonnere. Tryk på klokken, så I ser mine videoer. Og så ses vi i morgen. Hej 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 hej.